Så YouTube, og velkommen til en vlog i dag. Det er simpelthen lang tid siden, jeg har lavet en video, fordi jeg er sommerferie og bare ikke haft lyst. Men jeg tænkte, nu er der kraftedeme sommerferie, så skal jeg kraftedeme lave en vlog. Det bliver fandme fedt. Og hvis du vil lade med, så lad os gå lidt videre i vloggen, hvor vi laver noget. Jeg er hen på cyklen nu. Hold kæft, man. Så skal vi kraftigt ud og køre cykel. Og skal vi fandme ud fra Esbjerg. Så cykel på! Ja, det skal jeg. Men vi skal ud fra Esbjerg nu. Nu er vi så på vej op og filme noget federe. Og den er fucking stejl bakke, faktisk, mere stejl, man lige tror. Glasset er gået forvejen, det er fucking meget. Der. Men ja. Jeg skal ikke rigtig lave noget af det, det vil jeg sige før. Det kan godt være, at vi laver nogle challenges senere. Ja, det var bare lige fordi, jeg lige skulle fjerne nogle ting på min telefon, så jeg fik plads til de her videoer. Så det var alt det. Men jeg vil ikke lade op og filme noget. Ja, det er bare smukt. Det er bare smukt, det her. Kraftedeme flot. Det er ikke hver dag, man ser det. Jeg tror, det er det for den delvlog her. Jeg håber, vi ses næste dag. Ja, det ved jeg godt. Men jeg tror, jeg begynder at lave delvlogs hele sommerferien. 40 dage eller sådan noget. Men jeg håber, vi ses igen. Og ja, og vi laver måske en challenge senere. Husk at følge mig ind på Instagram. Damien Andersen, jeg skriver det selvfølgelig, og Snapchat, Damien241. Jeg skriver ned i beskrivelsen. Og jeg håber, vi ses en anden gang. Hej.